Her der vil jeg godt vise, hvordan de mobile tilbud virker hos Hørsholm Midtpunkt. Her der har man den liggende på sin homescreen, så man hurtigt kan tilgå den. Man klikker sig ind her, så kommer man ind, og så vil alle tilbudene ligge herinde fra samtlige butikker. Og I kan se, at der ligger faktisk rigtig mange tilbud. Og hvis man klikker på eksempelvis på et tilbud, så kommer man ind, så kan man læse mere omkring varen. Man kan læse omkring butikken, man kan sende en mail til dem eller gå til deres website. Og hernede under, der kan de så have lige så mange tilbud de vil, eller nyheder, produkter, hvad de vælger at have, om det er 10, 20, 50 eller 100, det styrer de selv. Det man så kan gøre, det er jo, hvis man så går i centret, eller sidder derhjemme, eller på vej i tog, eller noget andet, og siger, jeg skal huske den her Georg Jensen vase, så klikker jeg her, får jeg til shoppinglist. Når jeg så kommer ned i centret, så klikker jeg på shoppinglist, og så kan jeg se, hvad det er for nogle ting, jeg skal huske at købe, som jeg har udvalgt. Men noget af det, der er det vigtigste i det, det er, at man kan klikke op på se butikker, så får man en oversigt over samtlige butikker, og her kan man så gå ind og sige, jamen, jeg vil ikke have tilbud for chokolade, så siger jeg okay. Så næste gang jeg kommer ind, jamen, så vil der ikke være tilbud for chokolade. Hvis jeg så alligevel godt vil se alle tilbud, så klikker jeg bare her på vis udelukkede butikker, og så kommer alle tilbudene op. Men næste gang jeg kommer ind, så vil det stadigvæk kun være de butikker, som jeg har valgt i min præference. Butikkerne de kan vælge at lægge 5 af de tilbud, de har herude på forsiden. Og så handler det bare om, at de får lagt så mange tilbud som muligt, eller de bedste tilbud, som trækker dem herind på deres egen side, hvor de så kan have alle andre tilbud liggende. Ja, så det er lidt sådan, det fungerer.